Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der er Jens Hansen i byen på Sunrise RP. Og sidste gang vi så Jens Hansen, det var et lille klip med, hvor han blev stoppet af politiet. Men det her det bliver en lidt længere RP-video. Og siden da, der har Jens fået job, og han har også solgt sin bil, og så nu har han kun motorcykel. Men så nu skal vi finde en bil, så vi kan komme hen til vores motorcykel, som holder i impound. Den blev impoundet sidste gang. Så vi tager lige den her, den er rigtig god. Og så slår vi lige det der lortmusik. Ja, ham den kan godt glemme. Ses ind til min motorcykel her. Det jeg tænker, at vi skal i dag, det er, at vi skal i hvert fald have customized den her. Nu skal jeg lige se, hvor mange penge jeg har på kontoen. Jeg har 168. Okay. Så vi kan godt få den mailet og sådan. Så det skal vi over nu her. Og så tænker jeg også, at vi skal på arbejde, fordi Jens han har fået arbejde hos Bennys. Det er en mekaniker, der er kommet til byen herovre. Så ja, der skal vi lige hen til Bennys. Men først så skal vi lige have customized vores motorcykel. Den her motorcykel har faktisk været ret dyr. Den har kostet 600. Lidt over, jeg tror 625.000. Det er lidt mange penge. Men Bennys, det ligger lige her. Se frem. Og det her vi er der bare ingen. Der er ikke et øje herinde jo. Hold kæft, mand. Det var også træls jo. Der holder dog en der. Nå. Jamen så kan vi ikke gøre så meget her. Så smutter vi bare igen, tænker jeg. Nå, så er vi kommet over til tøjbutikken i Midtby. Meget kedelig tøjbutik. Men lad os lige gå ind her. Nu med at man kan købe en taske her, det tænker vi skal. Ja, vi skal have sådan en taske. En outfit bag. Sådan en skal vi have i hvert fald. Boom. Det er skide smart med sådan en, fordi så kan man bare lige frem. Så kan vi lige gemme. Ja, det er fordi jeg har sådan noget sådan. Dengang jeg blev betjent nu. Overtøj. Ja. Så vi se. Og nu skal vi lige med. Nej, det gør vi ikke. Vi skal bare bruge det her. Det skal være det, vi skal. Super. Men jeg har faktisk noget. Jeg fik nemlig tøjet i går. Bennys tøj. Nu skal jeg se. Skift outfit. Bennys. Lige præcis. Ej, der er lige god der. Noget oversynt. Så vi gemme tøjet. Nej, jeg skal lige væk. Skal her. Der er en der. Goddag her. Skal du have hjælp? Det er dømt bil. Jeg tror ikke lige... Det er hun. Man kan ikke lige låse den. Ikke lige hvad det giver. Der er den der pose, jeg altid har godt kunne tænke mig. Den er vældig flot, den her. Den er fest. Din bil? Nej, det er det desværre ikke. Selvom jeg kunne da godt tænke mig sådan en. Er du godt på mig? Det var ikke det. Hvem bil er den gule og den Porsche? Ingen. Det er vores. Skal du have hjælp her? Nej, jeg skal bare vide, hvor dyrt det er at placere sådan en dør på siden. Ja, det koster 15.000 for en reparation. Det vil jeg gerne. Jamen, super. Så hvad her du? Vi er smukkested. Så lige gå på job her hurtigt. Og ja, så sender jeg lige en faktura. Der. Hvad var det du sagde du hed? Tobias Mønsted. Så har du lige fået en faktura, den skal du bare lige betale. Så står vi lige her og tjekker, hvad der er galt med bilen. Hvad der skete siden døren den er faldet af? Der var lige to dåser. Nå ja, det der med, at hvis man lige går for tidligt ud. Det er en skud. Ellers også en fin bil.
Nu ligner det ham her til. Sådan der, ja, så er den her bred. Så må de have en fortsat god dag. Hvis jeg mangler noget medicin. Ja. Kan jeg egentlig ikke lige få dit nummer hurtigt? Jo. Mads? Ja. Yes. Kan jeg også lige få dig, Mads? Ja. Det lyder lækkert. Er det dig, der hedder A? Nej, jeg hedder Jens. Den kom der. Tak skal du have. Hvem var ham, der hedder A? Hvem man det er? Det ved jeg ikke. Jeg er jo nyansat her. Altså det er du. Ja, jeg blev ansat i går. Men er du så været sådan op, hvad jeg siger? Ja, jeg er nogenlunde. Altså, jeg har lidt styr på det. Jeg har også arbejdet nede hos Storben en gang. Det var nok dårligt om. Ja, det var mig det samme. Men det var virkelig dårligt sted, synes jeg. Jeg har sagt til, at jeg vokser med brødrene, men det har ikke dernede. Ja. Sammen med ham der er nu. Så han vil bare til, at jeg skal arbejde dernede. Først ikke det, der er udsat. Ikke så smidt. Nej. Det er som kedeligt, hvad jeg er der. Ja, det er så simpelthen bare starte forfra. Det er ikke så smidt. Ja. Hvor lang tid gik der, før du var blevet hvad hedder nu, det næste, i stedet for det der praktikant? Hvad er det så, det? Jeg er stadig faktisk. Nå, er du det? Okay. Hvor lang tid har du været i? Jeg har været lidt. Ja, der er det. Hold da fest, det var også en del tid. Det er godt nok, det er sådan en for en så skal man vide, hvad går en store pakke der i det, så som siger der, så skal man til at det er sådan, at det er folk til at vide, at det er betalt, og hvad får man skal, hvad man får begge dage. Hvordan ved man egentlig, om folk de har betalt? Hvordan ved man det? Det var det, som jeg ved, at tjekke over. Nå, ja, okay. Ja, okay, finder. Bare muligt sige det, så kan du se. Ja, jamen det er jo... Der er en gruppe til at komme til så skal du gøre noget, hvad du ved, om du betaler. Ja, okay. Det er jo lige, om man har nogen. Det var faktisk godt. Det er godt, fint. Nå, jeg har noget. Ved du, hvem skole Borsi det er, der var derovre? Ja, men det sagde jo ikke, var nogen af deres før. Synes jeg, det var noget, det sagde. Hold da, det er måske nok ikke. Så holder vi her. Men jeg tænker, det var det for den her video. Så håber jeg, I kunne lide videoen. Og noget videoen. Så, men I er velkommen til at give et like og subscribe til kanalen. Så vil jeg blive rigtig glad, indtil vi ses i næste video.